Agent SKYE is awaiting. Og hende har jeg sjovt nok lige på, for hende spillede med i går. Hvad er hendes video her? Hun spiller, hvad hedder det, klodsmajor? Eller tænker, eller hvad det hedder, med katten. Hvad? Ja, nej, ikke kat, nej, ikke gør det. Katten bliver sur, hun er klar til at tage et billede. Hold da fast et fancy rum. Det synes jeg. Der hænger hendes sværd. Hendes task. Hun har sådan noget anime, kawaii ting rundt omkring. Hvad er det her? Og det der... Nej, hvad? Der er jo så to muligheder igen, men igen, det er først næste uge, vi kan vælge mellem det her. Der er... Shadow. Hvor hendes sværd vil skulle blive lillat. Det er stadig blåt. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan noget. Så er der Ghost. Hvor den skulle være grøn. Jeg tror, jeg går med Ghost. Den kan jeg lidt bedre lide. Den er med sådan... Jeg kan godt lide den her grønne farve. Ja, den er meget nice. Jeg kan også godt lide den der, men jeg kan bedre lide den der. Fordi hatten er sur på den der, det gider jeg ikke. Den er sødere på den der. Ja, det bliver nok den. Men der er simpelthen kommet nogle nye challenges. Halvdelen i det der, som man kan få stylen til skinnet. Hvad skal vi? Vi skal besøge The Shark, Rapids Wrist og Gorgeous George. Og der kan se på mappet, hvor det er henne. Der! Det er en af dem. Det må være George's Jaw... Næh. Er det der også en af dem? Næh. Det der? Ja, det er også en af dem. Okay. Så skal vi have kister ved de der skybases. Nej, spybase. Sky, det er hende. Og det er dem der, der er der for eksempel. Og der er så en hernede. Og der er en... Herover er der også en, man kan måske bare se dem. Pull a player og henchman with a harpoon gun. Det er nemt. Visit SKYE's coastal campsites. Er det dem her, der er her måske? Der og der. Ja, der og der. Og... Der. Er det også en? Er der flere af dem? Nå, man skulle gå op i 3, men der er flere. Okay, der er 5 i alt, virkelig til. Escape the vault using a secret passage. Den er også nem. Vi skal have... Forage items i Weeping Woods eller The Oak Arch, som er deroppe. I en creeping cardbox i Box Factory, den er der. Damage med SMG eller pistoler. 400. Så skal man have sådan der. Hold det op. Hold det op. I don't have all day. Hold det. 75 er hver materiale. 60 sekunder efter man lander. Hvor vil det være godt at gøre det her? Det er nok nemmere i teamrummet faktisk, for der får man den boost af... Ja. Nå. Og så skal vi markere et uncommon, rare og epic item. Det burde heller gøre. Altså mange af dem, de virker til at være ret meget medgørlige, synes jeg. Så det tænker jeg, det er nok ikke det sværeste at forklare. Jeg tænker simpelthen, at vi prøver noget arena. Fordi det har jeg ikke spillet overhovedet denne sæson. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal forvente. Det er langt siden, jeg har prøvet det. Men det, man får liv på kills, ved jeg. Man får flere match. Og der er et max cap på match, det er ikke som det er, ikke det der er forskel. Og så får man selvfølgelig point, og så møder man sådan nogle, altså hvor mange point man har. Så det kan godt være, at jeg møder nogle lidt dårlige spillere i starten, men jeg er også selv dårlig, så det er fint nok. Men det er mere sådan, at det der med matchene, at det går lidt hurtigere. Der er en ven. Det der er måske ikke et dumt sted at lande, for det der med metallet og træ og sten. Kunne det gøre det, så den er klaret? Det er bare lidt kedeligt, er det ikke? Ah, den der. Hvad bedre. Har du fået en ven her? Okay. Jeg skal selvfølgelig låne den der. Og jeg skal farme. Kan jeg nå? Jeg kan ikke nå den, her alligevel. Så det er lige meget. Pistol. Et stykke til 4. Dropper de kun i stacks af 1 nu? Hvorfor kan jeg ikke åbne døren? For helvede da. Jeg er sgu da helt bange. Det tæller som spy bases det her. Okay. Jamen, så tager vi lige... Nupper nogle flere, mens vi er her, og så skal jeg lige huske at escape ud af den her også. Sådan der, og så er der nok også en. Herovre. Det er sådan en der. Hvor fanden er der normalt kisten? Der. Er jeg spottet? Så var det vel den sidste kiste. Skide godt. Så skal vi escape vaulten her. Ved du hvor den... Der var en person mere her et eller andet sted. Jeg ved ikke hvor den blev af. Den han-hun person blev af. Jeg tror, jeg skulle tage nogle medkits med i stedet for, faktisk. Men, sådan der, så klarer vi den. Så de der coastal-tingling der, dem kan jeg ikke huske, hvor der er henne. Så det bliver nok ikke i det her game. What the fuck? Det kan godt være, at der er bots med i det her nu, jeg tænker over det. Fordi... ja. Jeg var ikke en gamer, ham der. Jeg ved igen ikke, om det er en bot. Han har på. Den er ikke ærlig. Ej. Ja, chill out. Sådan der. Så skal jeg lige have min sniper igen. Og jeg skal besøge det her nede også. Det er faktisk perfekt. Hvad var det sidste? Det ved jeg ikke, om der var inde. Gorgeous. Gorgeous gorge. Et eller andet. Jamen nu, der er en land. Jamen der, jeg kan ikke bruge matchene, men altså. Næh. Det er det ikke. Hvor meget skade, så ligger der en medkit der. Det går det lidt længere heroppe. Meget skade zonen. 2. Okay, jeg kan godt lige kigge. Bliver pushet nu, så er det min egen skyld. Fordi... kæft, jeg dog. Nå. Ja. Og i den der med hensmænd, den står den ikke klaret. Det... håber den er. What? For helvede. Det var... det var rigtig, jeg havde. Der var den ene. Det er rigtigt, det er godt nok ikke mere det der. Det er jeg ligeglad. Okay. Jamen. What? Okay, det var en game ham der. Han har ikke spillet hele sæsonen, derfor han ikke har så mange point heller. Han var level 11. Au for fanden. Jeg glemmer konstant, at de der, hvad fanden hedder det? De der buske, de ikke absorberer. Det er sådan, lige når han kommer mod mig, så kommer jeg i tanke om til sidst. Nå ja, det er godt. Og der skal jeg lige være lidt hurtigere til at huske. Nej! Den klarede jeg ikke. Den havde jeg da klaret. Nå, hvor er det der? Men noget jeg ikke forstår, det var, hvis I så min video i går, der klarede vi en challenge i whaling, som hedder Weeping, hvor man skulle hjælpe som 5 nisser i Weeping. Og det regnede jeg stærkt med, at det var en... at det var en challenge, der kom i dag. Men jeg har lige tjekket på nettet, og det var heller ikke en challenge i dag. Så jeg ved ikke lige, hvad der var med det. 75 er værd. Jeg vil sige, det kunne ramme træet, det kunne hjælpe. Træ, noget mere sten. Og det er en daily challenge, så kan du eat på mig. Sådan der, så er jeg også klar den. Skide godt, og der er en lama. Ej, fantastisk. XP-coin, ej, men jeg finder alt muligt godt. Jeg kan finde nogle våben også. Men igen til 4. Det går, at det bare i arena, de kun dropper i stacks af 1. Okay, jeg finder kun shotguns. Hvad fuck? Er der ikke helikopter med i arena? Nå. Okay, det gør, at jeg skal nakke dem med harpunen, så. Kom her ned. Shit. Okay, fake hitmarker. Det må virkelig, det må tælle det der. Ellers så ved jeg sgu ikke lige hvad. Er det en af hendes camps? Måske? Vi siger, at det må være det. At det må være den. Ellers, der er flere XP coins. Nå. Ellers så ved jeg ikke helt, hvad det er. Og så må jeg lige google mig frem til, hvad fanden det er for noget. Ikke snipe mig. Han prøvede det, men du missede, min ven. Wait, hvorfor smadrer han ikke mere det? Og han rører sådan noget. Der var lidt SMG damage der. Ui, han har godt loot ham her. Det takker jeg meget gang for. Det er også lidt spændende. På fredag, det vil sige når I ser den her video, der kommer der sådan noget Deadpool noget. Det her Deadpools officielle Twitter. Sådan spoilet. At den der jagt deroppe, at den simpelthen er fisker. Den kunne jeg drikke den der, men jeg skal have forest items. At den bliver lavet om. Det er de her nisser, jeg snakkede om før. Jeg bliver distraheret hele tiden. At den der jagt, den bliver lavet om. Til sådan et Deadpool-område. Hvor der så lavet sådan en tegning af den. Egentlig meget grim, det han har tegnet. Men stadigvæk. Det er lidt spændende. Så får man nok secret skin. Det er 13 tracker. Og en herovre også. Hey. Watch, at de tre her, de er for langt ud af Weeping til. Entered Weeping Woods. Ja. Så det... Det var ikke inde i weapon. Det der fucking hell, jeg fik et chok! Fucking hell, jeg fik et chok! Øj! Ja. Jeg havde selvfølgelig ikke en sniper. Eller en SMG, der havde jeg glemt. Ja, de launchpad virker nu. Fucking hell. Er der flere? Er han død? Hold da. Prøv at være. Hvad er den lastbil gjorde dig? Så gider du ikke kigge mere, hva'? Beach. 24. How? Excuse me. Og en drunk. Og så 23. That works. That works. Sorry. Wait, han er i træet. Okay. Og det er min første solo-win. Jeg spiller, det var også den første solo-game, altså en session med solo-games. Okay, jeg klarer noget der. Jeg kan bare ikke lige se, hvor meget jeg klarer. Okay. Og masser af XP, masser af challenges. Er mit navn så på fire nu? On fire? Hvad hedder det? Jeg synes, at jeg har pullet a player with a harpoon gun henchman to gange nu. Men det virker jo så åbenbart ikke. Og jeg fik ikke nogen af dem der i Weeping Woods, fordi det var lige præcis ikke inde i Weeping Woods. Og jeg fik heller ikke nogen af dem der. Åh, men nej, så hvad fanden er det her for noget? Her, ikke? Jeg tror jeg. Jeg lander der. Så er det sikkert et lortet sted, men så vil vi lige se, hvordan det ser ud. Der er ikke noget, der ligner en campsite her, er der? Den her? Jamen, det var den her. Altså, hvis det er den der, for jeg landte også en, der var man til. Eller besøgte den anden der. Jamen, hvad så med den anden, jeg besøgte? Jamen altså. Nå, nu ved jeg da den lige se ud. Nu må jeg have en harpoon-gun med. Man får bare altid lyst til at smide den fra en heavy sniper, når man har sådan en eller en SMG eller et eller andet. Nu må jeg tage det, jeg skal bruge. Så heavy sniper? Nej. Jeg kan ikke komme derop. For helvede. Der er en blå XP-coin. Giv mig. Åh, den giver løb 900. Der er en harpoon. Der skal markere items også. For søren da. Åh, den der. Der mangler jeg lige... Det er nogle tal som 2, jeg gør. Det går jeg ud fra. Mere damage end det der. Ja, det tror jeg faktisk, der fungerer fint. Jeg kan lige tage 10 nu. Jeg kan bare lige droppe nogle æbler. Der var en der. Mange tak. Og 9 og 10. Jeg har lige præcis 9. Skide er godt. Men de har ikke taget en blå kist. Okay. Jeg tror måske det er. Men det er SMG damage, så det fyrer mig. Hvis når jeg får klaret den, så bør jeg ikke slippe rundt med det mere. Der var de der... mit navn, det er ild nu. Kæft for nice. Det kan også godt være det før, det lader jeg bare ikke med. Ham kunne jeg så have punet. Nej, det er dumt. Det er dumt. Det kommer jeg lige i tanke om. Nå. Okay, mange 70 damage med SMG. Det bliver dig. Må jeg lige have harpune dig, min ven? Altså, jeg har brug for 70 SMG damage, min ven. Det var tæt på. Jeg tror, det var nok SMG damage. Nej, jeg mangler... Det er løgn. Er det ikke en bug? Gav mere end 70 der. Jo, det gør jeg. Det er altså... Ellers er det godt nok uheldigt, synes jeg. Skal vi pulle en player, og så de der coast... Ja, dem kan jeg jo så ikke nå. Han er ramt! Jeg kan blive noget tag for det. Jeg tager den tals der. Hvad fanden sker der? Nå, jeg er klar, Harpoon. Det tal lå bare ikke ved henchmans. Jeg mangler at markere et lille et. Hvad kunne jeg selvfølgelig markere et launchpad? Det tænker jeg ikke lige over. Og så fik jeg besøg. Kom det, man får den gun. Holy shit. Nå. Og så skal jeg have to af de der... Jeg skal lige se, om jeg fik SMG egentlig. Det glemte jeg at kigge efter. Tænk sammen med mig, de folk. Kynde sådan fire. Jeg ved ikke, hvad fanden de synger mere, det ikke? Ej, mit gameplay, det er måske ikke lige... Åh, vi er synk. Det er ikke lige on fire, men mit navn, det er altså. Så det tager vi med. What the f... Nå, okay, han dræber. Nå. Ser du stadig med? Hvis du gør, og du ikke er subscribet, så gå lige ned og tryk subscribe. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Det vil jeg altså. Nå, hvor er den her camp? Der, jeg har fundet den. Wait, what? Den er også ny, den der. Jeg måske helt hen over sådan her. Ja, okay. Måske derfor den ikke talte den, men først og så. Ikke nogen våben. Nå. Men Mr. Rørmand, han har våben til mig. Hello, Mr. Pipeman. Okay. Rip, Mr. Pipeman. Om vi skal på eventyr. Vi skal... herover. Solen ender herover. Er vi klar? Ja, skide godt. Du har nogensinde brugt en zipline, det tror jeg ikke engang jeg har. Man er aldrig herover. Nu jeg tænker over det. Nu var jeg faktisk lige åbner hjernen og bruger den ikke, så kunne jeg jo egentlig bare besøge det der inde i zonen. Fordi det er det faktisk. Den der den er næsten, men så den anden den er. Der bor lige Bixil, så jeg kan tage de her bandager med i dag. Så skal vi lige forbi Factory Norbit. Det jeg ved ikke om det er den hurtigste. Nu ser vi om jeg kommer imod det. Fuck, vi skal langt. 1,2 kilometer. Nu er jeg lige tænker over det. Det er nok kærdumt det her. Lige stoppe op. Men sådan der. Box Factory, det bliver ikke det her game. Det må jeg lige tage et game med bagefter. Endnu større rejse, hvis jeg faktisk lige lykkes at klare det her. Vi skal til boksen. Mackie Man dør i stormen. Der er han ikke lige så erfaren som mig, kan jeg godt fortælle. Jæt. Skal jeg indenfor, eller hvad? Hallo? Skal jeg... Sådan der, okay. Nu skal jeg være inde i bygningen. Flere bandager, flere bandager. Okay, jeg skal langt egentlig nu, jeg tænker over det. For satan. Nu må man ikke sige, men det gør jeg alligevel. Vi popper med et kit, i dag. Vi løber videre, I har fattet den. Jeg stopper. Kommer ind med... 200 mat, 300, 250 mat. Og en shotgun. Ved du hvad, jeg tager det her op på vejen. For jeg har trods alt nogle fisk. Ej, hvis jeg havde en... Åh, skal jeg være kanten? Han døde! Hahaha! Not as good as me! Ja. Du har 1 HP, mate. Tak. Episk! Kæft, det er episk! Mit første kill i dette game. Ja. Jeg har lidt dårligt ved det, men altså, det er også lidt sjovt. Jeg tror faktisk, der er sådan en fucking coastal camp her. Jeg tror, den er heroppe, lige deroppe eller sådan noget. Hvor er så meget nemmere. Men er jeg klog nok til det? Nej, selvfølgelig ikke det. Den er lige her. Ja, se, nu har jeg besøgt 4. For så god er jeg. Og mine ekstra points. Oh my god. Åh, fucking hell, mand! Jeg bliver lige triple-dinget. Kunne du lade være med det der? Oh my god. Fuck af. What? Den rejse jeg var udenpå, så sker det der. Raw heal? Nej. Prøv at være. Matcher jeg heller. Okay, fucking gamer, mand. Hvad fanden er det for nogen, der møder i det her rank her? Er det ikke bare rank 3 eller sådan noget? Don't. Hvis vi har været igennem. Don't. Det er ikke mat til det her, mate. Nej. Nej, min episke rejse. Ej, jeg tror det var ham. Hold kæft, han lasede mig. Det var bare dyng, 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 dyng. Og så var jeg nede på 10 HP. What the fuck? Jeg også godt, det gør ham. I don't know. Ej, en APG, når man har 10 HP, det er ikke sjovt. Det er det altså ikke. Au, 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 au. Okay, jeg er egentlig færdig med alle mine challenges. Men jeg kan se, at jeg mangler klart en del af sig, men så får jeg 400 V-box, fordi jeg købte den der fiskepakke-tingling der. Så jeg tænker lige sidste game. Og så må det gå, så hvis jeg dør op spawn, og så er det lige meget. Jeg skal have kister i dirt, kister armbox i dirt eller i weeping. Se min græder, den er sød som solen, fordi at solen, den er mega sød. Men det er min glider jo også. Jeg lander her, du må tage det andet hus. Famous, love to see it. Wait. Han er en fucking hell. Det chok jeg fik der, mand. Og den er jo ikke død, når du også har taget forlammet. Wait. Det er sgu op til det. Åh, fuck. Hej! Wait, nej. Hvordan har han den der? Han har ikke guldskin på øjen. Åh, oh, fuck. Det er måske ham, der har haft det. Hvor mange er der i Weeping? What is this? Hvad fanden? Hvorfor fanden er der bygget et fort herovre? Der er en derinde. What the fuck? Har der været en lama her eller hvad? Så vil du bare gerne bruge matsene. Hej. Jeg forstår stadig ikke meningen med det fort her. Det skal jeg lade indrømme. Men okay. Altså der er masser af mats. Altså der må have været en lama og så en ting. De mats, de skal ikke gå til spil. Jeg bygger et fort. What the fuck? Okay, det var skoft det der, men hvordan fandt den heller ikke før? Okay, bue. Ej, undskyld. Det kan jeg godt se, det er selvfølgelig rigtigt, at jeg er jo lidt... Ja. Undskyld. What the fuck? Hvad er det for en zone? Nej, hvad er det for en zone? Der er ikke noget... What? Noget byg her. Nej, det kan man ikke. Okay. Det er jo ikke så godt. Hvad fanden er det her, altså? Du kan ikke bygge derude af alligevel, mate. Man kan selvfølgelig connect til... Jamen det er det, du kan ikke rigtig gøre noget derude. Det er en lidt meget skuffet det her udenfor. Tror jeg, eller sådan jeg vil sige. What the fuck is this? Hvad er den? Hedder den bag båden? Nej, jeg er den ikke engang. Han er bag mig. Hvad er det også for en zone? Du kan ikke bygge nogen steder! Hvad fanden er det her? Ej, det er jeg lidt ked af. Okay. Det vidste jeg ikke, der var en ting. Det vidste jeg ikke, der var en ting. Det har jeg aldrig set før. Okay. Spændende. Vi fik klaret alle vores challenges. Vi fik et par wins. Vi fik et par chokes, andenpladser, og en rejse og et chok. Og vi fik alle forskellige. Og nogle V-box. Skide godt. Og ild i mit navn. Level. Ja. Men det var simpelthen alt for det. Hvis I kunne lide den her video, må I meget gerne smide et like og eventuelt subscribe på kanalen, så I kan se, når der kommer en ny video op. Nej, det er hvis man slår klokken til. Jeg har faktisk aldrig sagt, at folk gerne må gøre. Men det må I godt, og I må også godt følge mig på Instagram. Link er nede i beskrivelsen. Hvis I ikke kan finde linket, så hedder jeg Kynde96, ligesom jeg hedder på alle andre sociale medier. De er mine bruger. Så yes, I kan finde mig rundt omkring. Det er dog kun YouTube, Instagram, jeg er sådan rigtig aktiv. Twitter, der bruger jeg lidt, men det er mest for at komme til på fodbold, så hvis I følger mig derinde, så skal I forvente noget spændende. Ja, nu stopper jeg med at snakke. Tusind tak fordi I så med. Kan I have rigtig godt. Hej hej.